noget mere. Hey! Hvad så? Hvad skal du have? Jeg har lidt kanyl. Okay, så vis mig pengene. Der er ikke nogen penge der. Hvad fanden? Du skal fandme ikke spille en tid mere. Hvis du der er noget, så kommer du tilbage og få nogle penge. Hej det er, hvad skal du have? Jeg har ikke hørt noget nu. Har jeg på kantinen? Nå, okay. Kan du støtte mig? Ja. Giv mig alle dine penge. Hallo, jeg har ikke gjort noget. Undskyld. Jeg har fandme bare roligt. Du får en penge. Du får en penge. Roligt. Ja, så er det Hurtigere. 2.500. Kom, det er alt det her. Undskyld. Der er ikke gæld. Jeg håber, når man har pengene. Ja. Må jeg se. Okay, fint. Du får penge. Vi der ikke være med tid mere. Er du Peter Jensen? Ja. Du er her for røveriet på... Jeg har ikke gjort noget. Følg med mig på politistationen. Ej, jeg hvis jeg ikke havde rødt den lille kiosk der. Nu af vil jeg ændre mit liv. Jeg vil komme videre. Jeg vil have en uddannelse. Så skal jeg have et liv. Goddag Peter, velkommen til. Goddag. Ja, hvordan går det så med dig? Det var rigtig fint. Og hvad på arbejde? Det var rigtig fint. Jeg har tjent gode penge. Og hvad med på uddannelsen? Det går fantastisk. Det lyder godt. Og du har holdt dig fra narko? Ja. Og du har holdt dig fra kriminalitet? Ja. Jeg har været clean i 1000 år. Hvad med dine venner fra kriminaliteten? Sidst du med dem? Nej. Det var simpelthen så godt, Peter. Nu så ses vi jo igen en anden gang. Det gør vi. Håber jeg i hvert fald. Ja.